Vi vil vildt gerne vise jer en uge med Simba-prisen, fordi det kan være, at nogle af jer tænker, hvad er det egentlig, I går rundt og laver? Og vi laver en masse meget forskellige ting, så følg med i den her lille vlog. Vi startede ugen ud hos en af vores hovedsponsorer, nemlig Gush Copenhagen, og her lavede vi en masse Zoom-videoer, det var mega sjovt, som I kan se her. Den sidste uge har også stået på tonsvis af computerarbejde, online møder, og så afholdt vi også vores jury-møde, hvor fagjuryen skulle stemme om, hvem der skulle nomineres til Simba-prisen 2023. Da stemmerne var optaget, så gik vi ellers bare i gang med nomineringsboksene. Vi vil nemlig gerne sende en gave ud til alle, der er nomineret, med den gode nyhed. Vi glæder os umenneskeligt meget til at dele de nominerede med jer i morgen mandag den 28. august kl. 16. Her går afstemningen også i gang inde på simmaprisen.dk, hvor du kan være med til at bestemme vinderne af de 14 priser.